Grouse. Hi, I'm going B. Me too. I play processional. Processional. No, B. It's B. It's B. Yes. It's B. It's B. Is it B? Hey, smoothie. Her kommer Kurt. Nej, nej, Kurt kommer ikke. Kitchen, shit. Kitchen. One shot. Han skal der. Det går han så ikke. Oh, sorry, it was my fault. 9-3. Ej, så kører jeg fucking... Guys, guys, it's A, it's A. Du ved ikke nu, din for... ting. Ja. Smoky. It's A, guys, it's A. It's A, guys. Oh shit, one ramp. Plukker den første, der kigger her. Kom så. Kom, putte, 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 putte. Åh, du lige var galt! Det var fandme ved at gå galt. Og så tænkte man bare... Lille, og der må løbes for, der er flat. Kom så. Come on, man. Push, push, push. Come on, man. They have time, you don't. Ja, time! Der var en. Gen klakker. Det var næsten to! Au! Ej, tæt på du. Nice. 1A. That's A? Yeah. It's A. Yellow, what the fuck? Oh my nice God. Try. Bomb is mid A. Minus 15. Just like stay there, man. Safe. Blåbær yes, og yes, raspberry. Yeah. Smoothie. Oh, okay, guys, I'll go B. I'll go anyway. On in connector with an AVP. Oh shit, to jungle, I think. Indel. Ja, og så saver du den der AV, og så løber vi. Nej, så er der, der er no! Okay. That's right. Only doodle. Only doodle. Vil du ikke gerne have et drop? Nej, only doodle. Pis lige der, du får et drop. Ej. Nå, jeg er fuldkommen nedkølet resten, mand. Er du nedkølet resten? It's B, guys. It's B. Okay. Nice. Godt det der. Oh shit, one guy is going... Yellow, look out. Holy shit. One T-spawn, with an AVP. One T-spawn. Han er sindssyg, ham der T-spawn, han er... Ja. Der er meget heldig lige nede at komme væk derfra. Det er der, tsh. Klap til det her, klap til det, prøv at over. Ah, rip. Det med at han piker lige når du vender dig om. Hvad sker der for det hold her? What the fuck? Jeg har ingen idé. Altså, det kan godt være, at jeg er sådan næsten på dig, men det er fandme ret. Nice. You know there's someone. CT. Bedste engelske var, you know that thumb one. CD. Go kill him. Han you ham. Kill him. Oh, prøv at se her, der er nogen lige hernede. Okay, det er der så ikke. One shot. Okay. Ja, ladder room. Are you idiot? Oh, that's bad. Oh! One car. Dying short. One car, one short. Ingen skid car! Okay. Never mind. Kender du det der med, at du bare er fuldkommen ristet i din hjerne, og du bare ikke kan tænke? Jeg har ikke nogen hjerne. Nå, men så kender du det godt. Nej. MVP, det er ramp. Super, han var bare ude at løkke her. Med en AV. Det var da sgu da dejligt. Do you guys wanna help? What the fuck, Yellow?
Minus is low HP, low HP. Minus low HP. Там, там, у тебя. Back. Nice, good. Oh, там авопай лежит, ну ладно. He got that AVP, man. Oh my fucking god. Guys, what the fuck? One connector. Nice job, guys. Good holding mid. You guys are good. Klap til den her. Hokus. Yeah. Pokus. Lund den her. Filian Cat Hokus. Din mate har så ikke en skid. Det skal du lige være opmærksom på. Jeg har heller ikke slået en skid. Ja, det er fordi som... Ind i sandwich, ind i sandwich. Nej, okay. Nice. Quick! Oh, CG, CG, fuck. Fuck this. No, you got smoke, you got... He didn't get time. Okay. Light them out! Save MVP, please. Ej, hallo, du burde skyde 718 gange i ansigtet. I røven. Nej, det er sådan en mærkelig noget. Smukker ned. Kom on. Nej. Der er en af dem, der har wall. Så er der Zeus fucking lorte. Åh, væk. Sidste skud. Ej, men jeg sidder bag en væg. Guys. Hjælp nu. Nej. Jeg får stress. Pas på med det. Sådan noget farligt noget. Jeg får flat. Og det er også noget farligt noget. Nice. Sorry. One is one more. B. Vi er færdig med at ryge her for helvede. Ja, det tænkte jeg også. Oh fuck. Minus is 7 gen. Short. Ooh! Got long, come on. Nice. Nice, good. Got it, så saver du lige den der lort af ta. Oh shit! Guys, there's 2 on A. One connector, one on A side. Dø lige! Dø lige! Nå, lad mig dø, det er fint! Han dør nu. Det tror jeg sammen med han. Hey. Han er nu. Jamen, jeg tror lige, at han er... Han er svart til far. Why only I? What the hell? Because you don't need to push every time. Yeah, bumpy. Oh, I don't push. Yes, you actually do. Der er flere, der kommer apps. People in the apartment. Ja, de løber ind med dig. Ellers står de bare og hopper og har en fest. Bump med connector, by the way. Oh shit, der er en der er også en der. My god, man. Væk, væk. Så baby. Ej, han har halvt liv, altså. Så nu. Væk, hey, sådan. Ah, pis. Boys. Okay. Can I get help on A? Jeg kan drikke noget smoothie. Lige så lang tid jeg vil. Oh shit, man, han har opdaget mig. Der kunne man ikke hoppe op. Fuck. Der kunne man ikke hoppe op. Who is that? I don't know, man, I'm running. I don't know, man, I'm your father. Holy shit. Yeah, I know. They got hacks. Nej, we can do shit. Nej, de har ej. Hvad har du gang i? Jeg spørger bare sådan. Så ham der, der løber herop. Hvem er ham der, dude? Væk. Jeg er på B nu, sammen med dig. Væk! Bomber ned. B. Fucking come and help me, dude. Han sidder nok ikke der mere, Marker.
Kobe, man. Go, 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 smoke. Oh, nice, man. Okay, that one guy is back. Is nice call-outs, guys. Oh my god. Jeg prøver altså lige at smage sådan en her igen. Nej, de smager sæb. Skal de bare ned? Nej, nej, det er sådan nogle halvgamle skumfiduser. Du rammer lort. Jeg kører lidt ild. Oh my god. Næh, må vi bytte? Go big, guys. Jamen. Klar. One tap. 3, 2, 1. Du er altså tæt på. What the fuck? Umti! Vækskud. Okay, what the fuck? Vækskud. Vækskud. Dødelig! Ja, det er godt! Au! Minus 17. GG. Så du ikke lagde mærke til skuddene, som ramte din ven fra Sean, så kunne det... Så bare lige... Vent, fake pusher IB. What the hell? You stuck me! Hej. Ja, tak. Der tænkte mig et. Good job, guys. Oh, nice job. Okay. Oh, shit. Kill. Yeah. kill. Okay, that's a bit hard when you don't call yet. One window, one connector. 18 HP on the under. Under. I wonder. Where's under? Hvis jeg gør sådan her. Bliver jeg så skudt? Ja, yeah, fra C. 3, 2, 1. 3, 2, 1. GG. Han kan få ned og pære om. Hey. Hey. Come on. Vi kan ikke sige. Vi kan det. Go, guys. One window. This? Yeah, up there. I caught one window. There was one window. Oh my god, don't shoot me. Nice. I got plan, guys. Nice. Good job, guys. He's on center. Let's go. What the? No! Nice. Save AVP. No one but at our palace. GG. Or something. Oh, what the CT fuck, my kill. Done, like. CT last. Okay, CT last. Okay, oh nice. Let's put an elephant. Guys. I'm back. Jeg mangler to. Dude, jeg mangler to kills, så har jeg 300 kills, med mindre havde det lige blevet. I'm one AVP. Good job, guys. Yeah. One hit of 45. LOL! Sidste er mid. Last mid. Just blend. Come on. Us. Dude, kom hen til din mid. Vent. Plant time. Nice. Come back. Put your best. Come back, it's real. Come on, guys. Come on. Yeah, let's go. Why do you keep winning now? Guys, one jungle. Lol, jeg havde ramt ham. Det bliver ikke til noget ace den her gang, men ja. Ah, fuck CT. Come on, dude. He will not pick you. Oh god. Oh my god, dude. Oh my... Come on! Man, time. Spontane. I can't kill small. Time. Rush.
Yeah, GG, oh my god. Yeah. Oh, oh my god, nice try.